Begynder gæsterne så småt at ankomme? De er allerede fuld gang. Vi har set mange kendte ned gennem gågaden her. Et par stykker af dem. I skal bare pande en bud ind, hvis I kan se, hvem de er. Er det gæster her, der er på vej fra Ekocentret? De skal så køre i specielle busser her til Møgeltønder. Og Ekocentret, det er et kursuscenter, som ligger lidt uden for Møgeltønder. Her har en del af gæsterne overnattet og har så skulle klæde om og så videre og gøre klar til dagens hvilelse. Ja, ham her, det ham kender vi. Han er en af vores makeover-eksperter, Henrik Torp, som vi har været der. Ja. Og vi har også fået panelen på plads nu, så vi kan da også sige velkommen til nyt studie til jer. Lad os lige tage den fra en ende af. Peter Thyssen, Ulla Terkelsen, Kim Lyngvild og Elvette Krakauer. Hej, hvor står den her i dag? Fantastisk. Jeg kan sige, vejret er fantastisk. Nej, men hvis man har det godt, har man fælles interesse, og det tror jeg, at Joachim og Marie har. Det tror jeg nok, det skal gå. Men hun virker som om, hun har gummistøvlerne på, når han har det, og kan også klare sig på det gode med gulvet, så det tror jeg bliver hendes succes. Hvad er det især for fælles interesse, du tror, der kan binde den sammen? Jamen, hun er naturmenneske. Det virker hun, som om hun er. Jamen, hun interesserer sig for det hernede. Det er tydeligt at mærke. Og så synes jeg også, hun er fantastisk på det gode med gulvet. Smuk pige. Helt naturligt. Tusind tak skal I have, og have en god dag. Ja, det var så nogle af gæsterne, vi hørte her. Det var Trine Ellemann og hendes kæreste. Ja, der var lige lidt lydproblemer i begyndelsen, men det var altså Trine Ellemann, det kan jeg sige, i hvert fald fik til sidst her. Der var lige noget af Vagn-Terke Petersen. Det kunne vi snakke før om det her med egnen og kongehuset på egen Peter Thyssen. For den ene var også stærkt synlig hernede, og det var også en af grundene til, at sønderjyderne går meget op i kongehuset. Jamen, absolut. Det kongelige konfessionarie, som jo er Københavns biskop. Men den lokale præst skal sidde med oppe ude og stoppe ved alderet. Det skal hun. Sønderjylland den 24. maj 2008. Italienske bildæk med forsinkelse knitrer op af gruset af de små sten her foran Møgeltønder Kirke. Med 5-6 minutters forsinkelse ankommer brudgommen og hans to sønner til bryllup. Hans kongelige højhed Prins Joachim klædt i infanteriets galleuniform med danske dekorationer. Og prinserne i små jakkesæt
til Nykke. Har de holdt fra i hånden. Det er godt. De er også nervøse. I solskin på den røde løber på vej ind til et historisk dansk kongelig bryllup. Ledsaget af hofchefen på bakke. Programmet er ganske kort, Peter. Ja, nu kommer Joachim ind i kirken om et øjeblik, og når han træder ind i kirken, så lader det lyde musik, og det er det, der hedder Prins Jørgens March, skrevet af den engelske barokkomponist Jeremiah Clarke. Den blev også spillet ved Charles og Dianas bryllup, og den blev også, den blev også brugt som signal under 2. verdenskrig fra BBC's kælder, fra BBC's kælder. Til det besatte Europa. Ja. Det er en march, som blev skrevet, da den danske prins Jørgen omkring år 1700 blev gift med den kommende engelske dronning Anne. Og jeg er sikker på, at seerne, mange danske seere også vil genkende musikken, når den nu lyder om et øjeblik. Og vores lydklipper vil have det her spille. Joachim, 8-årige Nikolaj og 5-årige Felix venter nu på bruden. Jeg kan fortælle, at dronning Margrethe, regentparret, er 20 km fra Møgeltønder lige nu på vej fra Gråsten. Vi har også været ved, at bilen, der bakkede ind i Schackenborg, det er den kommende prinsesses bedstemor, der simpelthen skal med ind af busserne og ikke skulle have kørt med bilen. Hun kom til at køre for langt åbenbart, eller ikke endda køre det. Hun skal simpelthen op i de mere reglementerede busser, så hun kommer til slottet. Ved hun skal til kirken forhåbentlig om et øjeblik. Til højre i deres billede ved prinsessens, den kommende prinsesses forældre og hendes ene bror sidde til venstre for hovedparret ved regentparret sidde prins Nikolaj og prins Felix og bag dem det danske kronprinspar. Og her har vi så kongeligt selskab, brudgommens mostre, prinsesse Benedikte og ekstronning Marie. Og det er jo så den fine blå bus fra Gråsten, du har glædet dig til, Natasja. Gråsten bus. Gråsten er den svenske kronprinsesse. Så er jeg stolt af alle i rød kone. Og i det lille billede her, der ser vi så det danske regentpar komme på vej. Og det er helt normalt i hele den her region for tiden. Det er de her røde og hvide hjerter, der står ved indfaldsvejene og også herinde i Møgeltønder. Igen i den smukt blomsterdekorerede kirke, venter kongen på sin brud. Men der må være gået noget galt med logistikken, for det er jo ikke normalt, at han skal stå og vente så længe med de børn. Altså, der må være et eller andet, der er blevet forsinket i skolen. Ej, det er jo meget normalt, at han står de her 20-25 minutter. Den er god nok, men jeg tror forsinkelsen er på en 5-6 minutter. Hvad var det ikke med kroppen ved porten? Det er jo det vanlige, at en brud kommer sine børn i den familie. Det er selvfølgelig. Thank you.
der kommer Nostrand, og der kommer prinsesse Benedikte fra Berlevåg og hendes lille søster, dronning Anne-Marie af Grækenland. Hvad er det med den svenske kronprinsesse? Jefferson og hans kone, prinsesse Alexander, som er datter af prinsesse Benedikte. Og prins Albert naturligvis. Og de to monstre igen. De Victoria, som de er delt lavet af en af de tidligere svenske kongers kroningsklapper i hans kroningskjole. Det blev sat på det norske kronprinspar. Håber Magnus og Mette Marit. Festet der i aftes, sovet der, så kom jeg til at møde sig her til aften. Sveriges kommende dronning. Smuk pink, kræk silkekjole. Har vi et af Frederik og Lars? Frederik Lander, hans kæreste, til Sander Blatnik. Og her, prinsesse Alexia. Alexia. Og Filippos. Gustav fra Berlevåg og hans kæreste Karina Axelsson. Jeg tror, en af brødrene er altså en Harry fra Henrik Søsvang. Ja, der er en nonne. Og Mertil Lise af Norge med ABB i en meget smuk gudfarvet silkekjole med empiresnit. Og igen er blevet klippet, han havde for ganske nylig meget langt hår. Han har fået overskæg. Så Louise er gravid. Skal føde parrets tredje barn omkring 1. oktober. Er det tre år i den, hun har ikke været i forvejen? Ja. Det er simpelthen fire børn, ja. Nej, undskyld. Nej. Nu går til rundt lidt. De har to børn nu og venter den tredje. Det er kronprinsessen, der havde et barn. I forvejen. Og før hun blev gift med forvejen. Det lille billede, de kan se op til højre, mens vi så ser den norske prinsesse her komme ind i kirken. Det var altså fra Schackenborg, og den person, der vil komme ud der, er det nok den mest omtalte i Danmark i dag, nemlig Marie Cavalier, 32 år, som bliver dansker om en time, skifter fra katolicisme til at være protestant, og frem for alt bliver dansk prinsesse. Men der går en 10 minutters penge, før den kommende prinsesse vil sætte sig ind i bilen og rulle de sidste 100 meter ned til kirken. Anna Mejlede, du er også kommet ind til os, sognepræst. Hvad er der helt specielt ved den kirkelige handling, vi skal igennem? Der er det specielle ved denne her handling, fordi det er i kongehuset, at den vil sandsynligvis vare meget længere tid, fordi der bliver lagt meget mere musik i, end der normalt gør ved en vise. Men ellers så er selve ritualet meget stringent egentlig. Det er 92 ritualer, vi bruger nu. Det er også det, vil jeg stærkt gå ud fra. Det er det, som biskoppen også går efter. Jeg kan ikke forestille mig andet. Og det er altså, vielsesritualet har jo ikke altid set ud, som det gør i dag. Det har jo forandret sig utrolig meget gennem mange hundrede år. Nogle af de ting, som vi særligt kan lægge mærke til, det er håndslaget. Det er meget interessant, at man skal give håndslag. Det er for ligesom at besegne en aftale. Og så er der også det, at man svarer, man siger også, eller præsten siger, eftersom vi forud har lovet hinanden. Og altså, selvfølgelig i Luthers tradition, der blev man gift uden for kirken. Det juridiske foregik der.
og så var det det kirkelige, så blev man velsignet inde i kirken bagefter. Og jeg kan fortælle, at de billeder, de ser udenfor, det er kronprinsparet, altså kronprinsesse Mary og kronprins Frederik, der er på vej til kirke, det er ikke overraskende. Og som ankom som nogle af de aller sidste, jeg tror faktisk tredje sidste, altså inden vores regentpar og inden Marie Cavaliers forældre. Den kommende prinsesse forældre har også forladt Schackenborg. Så nu de næste minutter inden vielsen, som skal begynde efter planen om 9 minutter, med de sædvanlige kommende forsinkelsesminutter. Nu er de alle sammen på vej. Undtagen bruden. Hvis Benedikt eller dronning Anne-Marie havde deres mænd med, kunne vi konstatere, altså prins Richard og kong Konstantin var nede hjemme. Ja. Altså prins Richard har jo tidligere givet udtryk for, at han synes, at altså efter han er syg, at det er hårdt at gennemføre disse maratonfester. Så det er på noget, det er baggrunden for, han ikke er med. Jeg tror også, de unge sidder sådan ligesom at signalere lidt op til Joachim, det skal nok gå. Der er nogle ensomme minutter for prinsen, selvom han har drengene med. Yeah. Så hvordan kronprinsen, der han blev gift for 3 år siden, ikke kunne lade være med at følge en tårer ud af. Nej, det kan også være, at prins Joachim gør det i dag, men så er det selvfølgelig også, fordi han står der med sine børn, og da han jo er en traditionel person og en trofast person, så kan være, han synes, det er underligt at stå der med sine børn. Man ved det. Og den, der sidder forrest lige nede under alteret, det er altså på den ene side, som vi så glemt af før, den franske familie over for dem, de to moster her, altså Benedikte og Anne-Marie, det er kronprinsessen af Sverige, kronprinsen af Norge og de græske gæster. Og her har vi det første glimt af Danmarks kommende prinsesse, 32-årige Marie Cavalier. Fotograferet gennem porten på Schackenborg. Og Tim, vi kan jo godt sige, at det er en 1800-tals inspireret kalet-klippingskjole fra den franske Loire-dal. Det der kaldes Bouche, det sted hedder Bouche i Frankrig. Og det er jo en fantastisk smuk kjole. Ren eventyr. Ren 1800-tal. Det er det gamle. En klassiker. En klassiker. Det er skønt at se. Det er jo kulturkreativt. Den bil, som vil køre prinsessen, den kommende prinsesse, til kirken, er flagskibet i den kommende bilpark, nemlig store krone. Den allerfineste, en Rolls Royce Silver Wraith, 7-sædets engelsk elegant bil, som blev anskaffet for et par generationer siden, nemlig at kong Frederik 9. til det danske kongehus. Volant-kjole. Volant, altså det er, når vi sidder i de her læg hele vejen ned, og med rubingarnitørens diadem, som hun har arvet for dronning Ingrid, som var en gave fra Napoleon-tiden. Napoleon gav sine mest betroede mænd en pose penge, så de kunne ud og købe nogle statsmæssige smykker til deres kone. Den store Rolls Royce er på vej. Nej, det er ikke den, den kommer med et øjeblik, men her er krone 5 på vej til kirken. Fra Schackenborg Slot, der er jo flere transporter. Og lad os også lige om kronprinsen Peter Thyssen. Han var så i kjole, vi ikke uniform, men med masser af ærløbner. Ja, også kun dansk orden. Han har valgt den stil, man altså bruger i dag. Yes, jeg tror, jeg kommer til at skuffe dig. Jeg tror slet ikke, vi får store krone. Det er en yndlingsbil at se i dag. Jo. Ja. Hvis det er... Men det koster også, også mange tusind kroner at køre til Sønderjylland. Og nu kommer Rundfartsparet og til, når vi antager kirken, det vil vi høre nu, spilles der John Dowlands The King of Denmark Galliard.
kunden, så mangler vi kun forældrene til det kommende brudepar. Og her et glimt gennem ruderne fra en Daimler-limousine, lad mig rette det. Det første glimt af Danmarks kommende prinsesse Marie, eller Marie, vel selv. I en kjole designet af David Azzara og Claudio Morali fra Schweiz, tror jeg. Og vi så Jim tunge øreringe, altså kraftige øreringe. Ja. Det er kraftige øreringe fra Genève, diamantøreringe fra Genève. Man kan jo undre sig over, at man ikke har brugt kniplinger fra tøndrejningen, når de nu er så berømte. Men igen, diademen, det er en, som hendes majestæt dronningen har givet hende i går aftes. Og lad os se, ikke uventet har den kommende prinsesse selvfølgelig håret sat op. Man kan jo ikke have håret hængende på sådan en dag, når man skal giftes. Og så havde hun diademen på, som hun i aftes har fået af dronning Margrethe. Her er den sidste køretur, eskorteret af vores motorcykel i Daimleren. Og der er en kvinde, der sidder med franken i hjertet lige nu. På siden af hende naturligvis faren. Alain Cavalier, franskmand. Bilen her, Daimleren, er en limousine fra England, der mest bruges som officiel tjenestebil til den her kalderfinbro. Det gør den sandhed også i dag. Udsigt til udenlandske statsoverhovedere og til ambassadører med Therese og Sarah Jensen. Men i dag til transporten af en prinsesse Peter. Der har man kunne se en af det lighed med Richard Manley og John Donaldson. Så er hun en rikernes far også gået tilstået til store omstridder af denne brug i den sammenhæng. Så det er så dronningens måde at yde fire en af hendes sønner sviger bare på. Hvornår kunne hun have gjort det, så under desserten i aftes? Ja, det kunne hun sagtens gjort der. Det kan også være, at Marie Cavalier ved samme lejlighed blev slået til en elefant over den nye. Hvad den også bliver ved den her lejlighed. Og rent praktisk kan man jo sige, at i det øjeblik, Marie Cavalier om halv sin tid siger ja til prinsen, så er hun også dansker og så er hun prinsesse. Her ankommer det danske regentpar fra køreturen fra Gråsten. De går ud i det. Og de er der bare en lokker på prinskemalen. Og prinskemalen er ikke en rart figur. Og dronningen er ikke bare ikke fint. Jo, det kan godt kalde det, det er det faktisk. Det er det, der kaldes champagne pink, ikke? Jo, den er i hvert fald champagne. Den er i hvert fald champagne. Ja, men smart frisyrer, som jeg har ikke set før, hvor den har lagt som små knuder om i bag i håret. Men den har været en lille frisyr til lejligheden. Det er helt sikkert. Den har vi ikke set før. Det må være glade i dag. Det skulle ikke, fordi man ikke hørte den lille længere, og faktisk meget langt. Den er et glade tilfreds forældre fra. Han er igen i Hanover, vi har om lige til. Og ikke mindst tror jeg, at prinskemalen er glad. Han får en landsmand. En fransk kvinde i familien. Og her kommer også de sidste 100 meter. Nu skal dangleren her til venstre. Og så ind gennem kirkeporten op forbi. Jeg kører op langs måde løber, og så ser vi det første rigtig glimt af smukke franske og meget, meget enkle kjole. Ja, men kniplinger, hvor at andre kongelige kjoler tit er skrællet fuldstændig på detaljer, helt ind til benet. Så er den her alligevel med meget romantiske detaljer, med kniplings, som bærer stykke op for oven og for armen. Det er meget yndigt, men også en god pige. Så det er smukt, at man vælger at gøre det mere romantisk. Og jeg kan godt røbe, at den kjole, som Marie Cavalier kan vise sig i et øjeblik, den har et meget, meget langt slip. 3 meter langt.
Mine damer og herrer, Danmarks kommende prinsesse Marie Perrier hedder hun nu 32 år, da hun om en time forlader kirken, er hun hendes kongelige højhed, prinsesse Marie til Danmark, grevinde af Montbéliard. Her er spaceret af faren, Alain Perrier.
3, så var menigheden klar til at synge den første salme, som er Grundtvigs og Henrik Aars pragtfulde pinsesalme i al sin glans med forårssolen.
Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Lad os alle bede. Herre, vor Gud, himmelske Fader, vi takker dig for livet, du gav os, og for alle dem, der har vist os kærlighed fra vi var børn og indtil i dag. Vi beder dig, giv os stadig, hvad vi behøver, og forny dagligt vor indbyrdes kærlighed ved Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Således står der skrevet. Da Gud havde skabt himlen og jorden, havet, solen, månen og stjernerne, planterne og dyrene, sagde han, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget, alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Og Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Som mand og kvinde skabte han dem, og Gud velsignede dem. Og vor Herre Jesus Kristus siger, har I ikke læst, at skaberen fra begyndelsen skabte dem som mand og kvinde og sagde, derfor skal en mand forlade sin far og mor og binde sig til sin hustru, og de to skal blive ét kød. Derfor er de ikke længere to, men ét kød. Hvad Gud altså har sammenføjet, må et menneske ikke adskille. Og apostlen Paulus skriver, bær hinandens byrder, således opfylder I Kristi lov. I fører jer da som Guds udvalgte, hellige og elskede, inderlig barmhjertighed, godhed, ydmyghed, mildhed, tålmodighed. Bær over med hinanden, og tilgiv hinanden, hvis den ene har noget at bebrejde den anden. Som Herren tilgav jer, skal I også gøre. Men over alt dette skal I iføre jer kærligheden, som er fuldkommenhedens bånd. Amen. I respekt for den franske familie, synes der nu noget til udvalget som en fransk salme. Den franske version er det, der på dansk hedder, gør døren høj og gør porten hvid. Der må på David salme fra det gamle testamente. Ofte benyttet bryllupshymne.
biskoppens præg. Kære brudepar, der er meget sød musik og romantik i bryllup. Det er både til at se og høre. Ikke mindst når brylluppet foregår en vidunderlig majdag, når sommeren er kommet til Danmark. Og når det sker i denne vidunderlige middelalderlige kirke i Møgeltønder, med sit rige inventar og udsmykning. Men ser og hører man godt efter, opdager man, at der er meget mere på spil. Ved vielsen i dag lægger brud og brudgom hele deres fremtidige liv i hinandens hænder. Og det er alt sammen knyttet til et ganske lille ord, ja eller vi, som skal lyde ved de to spørgsmål, jeg stiller hver især, når jeg spørger, om I vil tage hinanden til ægte og elske og ære hinanden. Ja, oui, så kort, så godt. For det ja er i al sin korthed alt det, der skal siges af brudeparret for at bekræfte, at I vil dele livet i medgang og modgang, indtil døden skiller jer. Ja tak, kunne man med rette sige, for at understrege, at der ikke taler om en selvfølge, men om en gave I modtager fra hinanden og dybest set fra Gud. Hver gang to finder sammen for at dele livet, er der tale om en stor beslutning. Det har I også følt op til dette bryllup. En beslutning om at sige ja til hinanden, og en beslutning om at gentage det ja hver eneste dag. For hver eneste dag skal man vise, at man vil hinanden, både på store og på små måder, og kun fantasien sætter grænser. Det behøver slet ikke altid blive formet i ord. Det kan udtrykkes i øjnenes glans, i et smil, i et kys, i et kærtegn, men naturligvis også i ord. Der er krise i et forhold, hvis man ikke taler med hinanden, men kun råber af hinanden. Men uanset om I siger ja på fransk eller dansk, så glem ikke at sige det hver dag. Hver dag skal I gentage det ja, der lyder i dag. Hver dag på nye måder. Det er en pligt for alle ægte folk, også for jer. Men pligten skal være forbundet med lyst, hvis det skal være kærlighed. I medgang og modgang skal det være jeres lyst at stille op for hinanden. Ikke mindst når den anden har brug for det. Evnen til at høre ønsket om et ja fra den anden afgør, om forholdet bliver fornyet hver dag. Kan man ikke høre den andens ønske om et ja, så risikerer man, at kærligheden visner bort lidt efter lidt, fordi man ikke har forstået, hvad det er, den anden har brug for. Ved at sige ja til hinanden i dag, bekræfter I, at I vil dele livet opmærksomt og kærligt. Som to, der har truffet hinanden i moden alder, har I naturligvis tænkt jer godt om, før I besluttede at sige ja i fuld offentlighed. I har begge på hver sin måde haft skilsmisser tæt inde på livet. I har været forelsket i andre, før I mødtes. Prins Joachim har fra sit tidlige ægteskab to dejlige sønner, prins Nikolaj og prins Felix, som også er med i dag. Flottere forlovere findes ikke. Jeres ja til hinanden i dag omfatter også et ja til de to, som en vigtig del af jeres fællesskab. Og det er for jer som for mange andre par i dag således, at når man mødes i jeres alder, så føler der nogle gange børn med ens elskede. Kære Marie Cavalier, de kommer som en, der både kan give en ekstra hånd og et ekstra smil til de to prinser. Ikke mindst når de opholder sig på Schackenborg, hvor de og prins Joachim har deres hjem. På forhånd
deler I det franske sprog og glæden ved fransk kultur. Ja, uden det franske havde I næppe mødtes på den måde, at det førte til alteret. Fremover skal I også dele det danske sprog og dansk kultur. Og Marie Cavalier er i fuld gang med at supplere den del af sin uddannelse. Der er trods store forskelle i opvækst meget fællesgods i bagagen, som kan inspirere til et godt samliv. Måske er vi danskere ikke altid så gode til at værdsætte andre landes kulturer og sprog. Vi vil jo så gerne værne om vort eget, og vi frygter, at vi som en lilleputnation har svært ved at klare os i konkurrencen med de store. Men den fare synes jeg er til at overse, når man bor og lever et så historisk og kulturelt rigt sted som Møgeltønder. Her har det danske altid taget livtag med den store omverden og klaret sig. Møgeltønder med Schackenborg Slot i grænselandet mellem nord og syd er det smukkeste mødested, man kan tænke sig for et fransk-dansk par og et godt udgangspunkt for jeres liv, der vil føre jer vidt omkring. Ikke blot i kongeriget Danmark, men i hele verden. Men her har I råd. Herfra jeres verden går. Og derfor er det også så rigtigt, at brylluppet i dag står i Møgeltønder Kirke, der både er slotskirke og sognekirke. Det 800 år gamle kirkehus blev bygget til Guds ære og til vores gavn. Med rum for forkyndelsen af det Guds ord, som Jesus har talt og levet. Og med rum for vores største glæde og vores dybeste sorg. Begge dele hører jo med til menneskelivet. Og begge dele bliver her i Guds hus set og tolket i lyset af Guds kærlighed i Jesus Kristus. I dag på jeres bryllupsdag, der stråler solen virkelig i al sin glans, både udenfor og indenfor. Men den sol, der stråler her indenfor i Guds hus, er jo ikke den astronomiske, men vor Herre Jesus Kristus. Han er livslyset, som oplyser vores menneskeliv. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørke, men have livets lys, siger Jesus. Livets lys, som Jesus selv er og udstråler, er modsat det kolde og skærende lys, der får os til at lukke øjnene, varmt, livgivende, og får os til at åbne øjnene, så vi kan se både Gud og hinanden. I sit billede, han også skabte. Han kom selv i kød og blod. Han, som tager imod fortabte, han gør alt, hvor uret godt. Han, som ingen støder bort, lægger selv sit sind i vort. Så ved vi, at dyrkøbt erfaring, at solen vil ikke stråle i alt sin glans hver eneste dag. Hverken i astronomisk eller i overført betydning. Der vil også være grå og triste dage. Dage, der den ene eller den anden grund er svære at komme igennem. I vil møde meget sympati og hengivenhed, men I vil sikkert også møde smålighed, misundelse. Alle oplever det på forskellige planer i tilværelsen, og de kongelige er ingen undtagelse. Tværtimod. Jeres svar skal være et godt sammenhold og en så robusthed, der lader mangt og meget gå ind af det ene øre og ud af det andet. Tag blot hinandens hånd og visk de ord, som kun I to ved, hvad betyder. Som alle andre elskende deler I noget, som I hver især ved, binder jer sammen. Vær ikke smålige med de ord, men giv dem til hinanden, så I fortæller den anden, at den kritik, der ikke er berettiget, den skal man lade fare.
Men den kritik, der er berettiget, det skal man hjælpe hinanden med at lære og vokse af. Netop den opgave er måske ægtefolks vigtigste og kan modtages, fordi man ved, at den kommer fra ens elskede. Men over alt dette skal I iføre jer kærligheden, som er fuldkommenhedens bånd. Amen. Så spørger jeg dig, Joachim Holger Valdemar Christian. Vil du have Marie Agathe Odile Cavalier, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad? Ja. Lige så spørger jeg dig, Marie Agathe Odile Cavalier. Vil du have Joachim Holger Valdemar Christian, som hos dig står, til din ægtemand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægtemand, indtil døden skiller jer ad? Så giv hinanden hånd derpå. Eftersom vi forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og giv hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer at være ægtefolk, både for Gud og mennesker. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Prins Joachim, vil du give din brud denne ring som tegn for jeres ægteskab? Marie Cavalier, vil du give din brudgom denne ring som tegn for jeres ægteskab? Lad os bede. Almægtige Gud, som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab og velsignede dem, vi beder dig, velsign denne brud og brudgom. Lad dem altid leve af din nåde og i indbyrdes kærlighed. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer. Amen. Og her efter vielsen følger Hans Schuberts Ave Maria, der er særlig arrangeret i dagens anledning for strygere, for det danske drengekor og for opera og sanger til Søren Riis fra det Kongelige Teater som tenor og solist. Thank you.
Herefter synger menigheden så igen. Salmen I blev skabt som mand og kvinde, med tekst af den tidligere biskop i Helsingør, Johannes Johansen. Thank you.
lad os alle bede. Herre, vor Gud himmelske Fader, vi takker dig for ægteskabet, og vi beder dig, vær ved din nåde hos dem, der i dag har indgået ægteskab, og giv din velsignelse til, at de kan leve med hinanden i Guds frygt og kærlighed, og ikke give årsag til vrede og strid. Lad dem altid, også selvom de ikke bliver fri for prøvelser, erfare din nådige hjælp. Giv dem og os alle at leve vort liv her på jorden i tro og lydighed, og blive til evig tid salige ved din elskede Søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Herren være med jer. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lys over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Og så synger menigheden den sidste salme, lovsangen lover den Herre, den mægtige konge med ære. Thank you.
Sebastian Bach og rockmusik fra 1700-tallet. Og prinsessen Marie og Joachim. Og om et øjeblik, så har Gotten en overraskelse til sin brud, nemlig det transportmiddel, der skal fragte parret fra kirken i Møgeltønder og til deres nye fælles hjem, Schattenborg Slot. Der kan de ane den. En meget, meget, meget sjælden og speciel bil, nemlig en Bugatti 41. Bugatti Royale hedder den. Der findes kun 6 af dem i verden. Værdien af denne bil, som prinsen har lånt fra England, er på mange billioner kroner, og man kan næsten se hvorfor. Bilen er bygget omkring 1930. En af de mest ekstreme luksusbiler, der overhovedet findes. En fantastisk motorkraft. Og meget, meget komfortabel. Her er så regentparret med de to prinser. Brudesvendene, prins Nikolaj og prins Felix. Motoren på 12.763 kubikcentimeter er i gang. 12,7 liter. En motor, der er interesseret i.
ikke det mest miljøvenlige transportmiddel, men en fantastisk tur fra kirke til slot. Agentparret og prinserne tager turen derned i en Daimler limousine, en kronebil. Kørsel først på grusvej, siden på brosten og en Bugatti og en Daimler ned til fotografering på slottet. Forældrene til gården og til bruden skal dermed fotografere sammen med den nærmeste familie, selvfølgelig de to små prinser. Paradekørsel gennem Slotsgaden i Odense. Jeg skal høre parret i den del af Løvetønder, der hedder Kirkebyen, og finde nummer og øjeblikken i Slotsgaden. Prinsen sin hvide handsker på. Lad os da fortælle om vielsesringene. De begge er lavet i 18 karat guld. Kronprinsens ring beskrives som enkel og glat. Prinsens ring, undskyld. Prinsessen Maries ring er enkel med 6 små brillanter for den hele vejen rundt på ringen. Symbolet på ægteskabet, der lige er indgået. Og politiet får den daglige motion. Altså dem, der løber. Ikke dem, der kører på den. Og sikkerhedsvagter, de kan se civil bag på gatsen. Bugatti er jo navnet på bilen, og navngivet fra stifteren af bilfabrikken Ettore Bugatti. Så fotografen Sten Brogaard, der har været med et par dage for at stille op. Han har kun et kvarter til at tage det officielle bryllupsfoto, både af parret alene og den nærmeste familie. De to billeder, der vil blive sat i vores historie, det er der ingen tvivl om. Så var det Malte Stenstrup, der er 5 år, da der er Peter Stenstrup, der er søn. Og franskmanden, som gik rigtigt, der er 8 år gammel. Maries gudsøn. Nu er det så passeret selve slotskroen. Det har vi der. Som Joachim tidligere har ejet helt det gang på en delvis i dag. Og der er en grund til at bo på den, han bor 100 meter fra den.
smukke billeder efter et bryllup, som er nok allermest skal blive husket, og en meget rørt brudgom, der krammede sine to sønner, inden hans brud kom op til ham ved alteret, og en smuk tale af biskop Erik Hermann Svendsen og en lille prins Felix, der var sønne, og for en fransk salme i den danske kirke og en prinsesse begyndte. Jeg vil så ude af selve byområdet, hvis man kan kalde det, mødt Søndergriber, ude i skoven, hvor markerne begynder at være slottet ligger på venstre hånd. Ja, og hovedparet skal ned og entrere slottet fra den, den indkørsel, som blev reetableret ved, i forbindelse med folkegaven ved Jordens første bryllup med Alexander Mandel. Så de får hele turen af alléen frem til slottet.
Og her så den kongelige bus, kan vi sige, den der altså tidligere er kommet fra Gråsten, og nu kører med familien ind til fotograferingen på slottet. Vi er tilbage ved den røde løber på selve kirkearealet i Mølsønder. Pressefotograferne holdes inde, fordi der har vi Caroline Flemming af. Den kender vi alle sammen. Hun har faktisk kendt Marie Cavalier i et godt stykke tid, før vi andre har lært hende at kende. De har været venner fra bekendt hinanden helt tilbage fra Schweiz, og det siges, at det var til et jagtselskab på Valdemars Slot, at Joachim og Marie mødte hinanden allerførste gang. Og der har vi Jean og Ditlev, Anne Fjell Lauge, der er trænge til os. Og så håber jeg, at vi får et glimt af Maries farmor om lidt, fordi hende så jeg inde i kirken, hun ser fantastisk ud. Her kommer Caroline og Peter Pierre, som Caroline er Marys hofdame og privatsekretær. Her er en orange kjole, Gita Foss. Her er en Hillingsø og Christoffer Kasteskjold. Det er en lille tryk her. Men vinder gennem mange år, ja. Både Joachim og Frederik. Ja. Rebecca og Johan med Peter Hedsborg. Så er igen en, der har taget ud af jer mistips. Ja. Men ikke helt kjolerligt. Så er den lokale præst, der var hjælpepræst ved vielsen, og så stod der faktisk for at hjælpe her Mona Svendsen, der jo holdt en meget, meget smuk prædiken. Det kan vi roligt sige, at han det var en rigtig god, den var fyldt med tyngde, og den fungerede netop det her med, at det er både siden og romantik og alvor, der er i luften i dag. Jeg synes, den var meget, meget fin. Jeg synes også, det var glimrende, at han ikke undlod at nævne, at det var en mand, der blev skilt, og hun havde to børn. Og det, man kunne se på de to børn, var, at de fandt situationen en lille smule akavet. Det var de færreste små børn, der syntes, at noget var sjovt, jo. Altså, at der var så helt, der blev skilt, og så skal de stå der. Og jeg synes, det var fantastisk godt, at han ikke undgik det. Altså, der var ingen idealisering af situationen, en kunstig idealisering. Der var han gik direkte ind i problemet og nævnede det. Og nævnede også, at prinsesse Marie selv har været og skilsmissen tæt på sig, fordi hendes forældre blev skilt, da hun var 12 år gammel. Fyldt med realisme, og han tog fat om de alvorlige, gode emner. Meget fint. Og så synes han er god til at tale. Altså, det er han, der læser noget op. Han fortæller. Ja, det gør han. Selvfølgelig, han har skrevet det meste ned, højst sandsynligt. Det vil jeg i hvert fald gøre. men derfor kan man godt elaborere over det, man har skrevet ned. Og han holder det meget frit, og han er en god taler. Han er meget nærværende. Han sagde jo også, at det er vigtigt. Vi vender lige tilbage til, at jeg skal om et øjeblik til talen og snakke om, hvad det var, biskoppen sagde. Lad os komme ned på gaden og se, hvad de mange fremmødte i Mølsønder siger. Lasse Skjørslev, værsgo. Ja, jeg står her foran Schackenborg Slot, og hele kongefamilien kom forbi for et øjeblik siden. Og på allerførste parket, der stod I, det her det er familien Tønder, selvom I kommer fra Esbjerg. Ja. Inger, hvordan var det? Det var helt fantastisk, altså. Det var hele udflugten ved at komme ned i dag. Absolut. Hvad tog I? Vi har set, den kongelige familie er det vigtigste. Mange af gæsterne kom i store busser, der var det ikke helt så nemt at se, hvem der var ombord. Men de vigtigste så vi, vores dronning og vores, hendes mand og kronprinsen og Mary og så selvfølgelig brudeparret. Og Marianne, hvordan var dit indtryk af det her?
Jeg synes, det er gået rigtig godt, og det eneste, jeg er lidt skuffet over, det var, at der var sådan nogle slørede ruder, så vi kunne ikke se de mennesker inde i bussen, men ellers synes jeg, det er gået rigtig godt, og der har været en rigtig god stemning hernede i dag, og jeg fik dem også alle sammen at se, og det var allermest vigtigt, at vi så de kongelige. Vi ser her, når vi kommer lidt længere, og her har vi Tornit og Tornit var her, ikke? Her til i billedet til venstre er foranværende forsvarsminister Bernt Johan Collet fra Lundgård nede ved Næstved og hans kone. Og det var på deres gods, at prins Joachim i sin tid var landvæsen til elev. Altså det vil sige i træning til at blive landmænd. Ja, så igen biskoppen Erik Norman Svendsen og Pesuarius Hove. Sammen er endnu en teolog, Peter Parkov. Bagved går Simon og Maria Fast. Velkommen. Og som de også kan læse, så er det altså direkte billeder dels fra Schackenborg, de første gæster på vej til festen der, og så afgangen fra det efterhånden berømte Ecocenter. Jeg tror faktisk, der er ved at være tømt dernede nu. Og den sidste bus med politieskorte kan rulle til møgetønder. Og der kan vi så se det første billede lidt længere inde på selve det lukkede slotsområde, Peter. Ja, her er vi så inde i en indre slotsgård, kan man sige. Hvor gæsterne nu bevæger sig frem mod indgangspartiet. Som det er sagt før, så ligger de private, de private rum ligger i flammen til venstre. Jeg synes, der er pænere derinde, end der var med Ecocentret. Så blev en del af slottet også renoveret, både udvendigt og indvendigt i forbindelse med konge, eller med den folkegaven til prins Joachim og prinsesse Alexandra her, hvor vi så igen ser ankomster af nogle af prinsens venner, igen Oscar Davidsen Sisby. Som sin kone Birgitte. Og Ellen Hillingsø og hendes mand, Christoffer Kasteskjold, som vi ser her til venstre. Skuespilleren, der også er tilfældige venner med begge prinserne. Ja. Og gæster, som så skal til, altså en privat fest så, på slottet. Så du den slis på den sorte kjole til Lyngvild? Jeg ser alt, jeg står. Ja, en privat fest, fordi vi ikke har været. Det må vel være definitionen, fordi mediet har været med, må man sige, i ekstrem grad. Ikke? Den her by ligner jo et filmsæt. Men nu bliver vi koblet af, og så skal de have lov til at være sig selv. Og det kan man diskutere, om det er rigtigt eller ej. Men det betyder i hvert fald, at Gommens tale, prins Joachims tale til sin prinsesse og brudvalsen, den ser vi ikke ved det her bryllup. Oscar Davidsen Sisbys tale og også noget musik, han vil levere til sin gode ven. Oscar Davidsen, som Joachim følges med på alle mulige rejser til fodboldkampe og på skiture osv. Og her, Rose Gade. Laurence Gunvold her. Hvem er de? Ja, det er jeg kender ikke den rigtige forbindelse mellem ham med dem og Joachim, men de har kendt, William har kendt har kendt Joachim i mange år. Han har boet i San Francisco. Her kommer hofchef Per Tornit og hans kone Ulla. Per Tornit, der altså har været med begge prinser, siden de var ganske små, deres anden far på mange måder, manden, der opdrog dem til det helt specielle embede, de begge to har. Nu er Per Tornit så kun knyttet til kronprinsen, mens det er Kurt Bagge, som tidligere har mødt, der er hofchef for prins Joachim. Og jeg vil kabinetssekretær Henning Fode, til venstre hans kone Anne Fode, og til højre er det kronprinsessens hofdame Caroline Hering, hendes mand Peter Hering. Bag ved dem Hans Michael Jebsen og hans kone Desiree, som Joachim kender fra Hongkong, da han arbejdede for Mærsk derude tilbage i starten af 90'erne. Og Jebsen er i dag også hovedaktionær i Schackenborg Slotskro. Vi har jo tidligere mødt teamlederen fra Gokkelandsholdet, Per Mandrup, der var nede og fortælle os i formiddag, at man har brugt måneder på at forberede det her festmåltid, bryllupsmåltid. Så kan jeg også sige, at den praktiske leder for festen i aften, han hedder Jens Peter Skov. Han har i de seneste 17 år drevet Sallingsund Færgekro på Mors, og har mange gange før serveret for kongehuset også i udlandet, og var også med, da prins Joachim blev gift i 1995, sammen med vores tidligere gæst Jesper Skanholm fra Eventministeriet, til at forberede bryllupsmiddagen dengang. Det har han ikke, han har skiltet faktor. Nu er der Paul Rocher til panelet. Jeg håber også, I lyder noget god mad og lidt drikke derhjemme til den her kongelige dag fra Møgeltønder. Ulla. Tusind tak. Værsgo. Ja, tak. Tak. Værsgo. Tusind tak.
Tak. Og lad os da så runde denne her glædens dag, bryllupsdagen, vi har fået en prinsesse i Danmark, af konfessionariusens ord. Ja. Det er vel ikke det, du glemmer sidst? Nej, og det er også noget, det jeg husker allerbedst. Samtidig også Joachim, der krammer sine små sønner. Og så tænker jeg også, at kirken netop er rummet, når vores ord bliver alt for små, fordi vores følelser bliver alt for voldsomme. Og det synes jeg bliver meget, meget smukt pointeret her i dag. Og jeg står, hvad tror du vil stå klart i din erindring omkring lørdag den 24. maj 2008? Bilkøben. Nej, det vil helt ærligt. Det vil det øje. Altså det, igen, den bevægelse, der var i prins Joachims øjne, da hans kommende brud kom gående op kirkegulvet. Altså, han simpelthen fik øjenkontakt med Marie, og jeg kunne se, det gav ham altså ikke en klump i halsen, nærmest sådan en kanonkugle. Det her, det er stort, og så tager han fat i sine to knægte, da hun kommer her igen. Det synes jeg var det største. Og så min udtale af franske kære. Mindeværdigt. Ja, lad os lige se de her billeder igen. Natasha? Jamen, det er de billeder, man vil huske, ingen tvivl om. Det er de to brudesvende, Nikolaj og Felix, prinserne, som hjælp og støttede deres far og omvendt prins Joachim. Vi skal tage hånd af nu. Tak til jer i panelet. Tak til dig, Natasha, for en rigtig dejlig dag her i Sønderjylland. Tak til dig. Ring of words when the right man rings them. Fair the fall of songs when the singer sings them. Still they are caroled and said on wings they are carried. After the singer is dead and the maker buried, lo, as the singer lies in the field of heather, songs of his fashion bring the swains together. And when the west is red with the sun setting,